så han ville og han sagde, han elskede mig. Hvad? Ej, hvor var det? Det er forfærdeligt. Han sagde, han elskede mig. Han elskede dig? Ej, det er jo forfærdeligt. Ja, og tak. Han er bare lav, han er. Hvad fanden skal vi sige? Stop. Vi skal bare... Og værsgo. Hold kæft, hvor han er bare lav. Han gør sådan noget. Hvad fanden vil han til? Det er jo virkelig, virkelig, virkelig lavt.
dig, der har skåret din hals over. Ja. Du kan give dig selv en lamme eller et spark i det. Du må prøve alligevel. Nej. Det skal nok gå. Du kan godt tage kniven og stikke den i maven på dig selv. Kan du hjælpe mig med den kasse der? Du kan hjælpe mig med at få den kasse der. Og også dig. Og dig. Og også dig. Kom. Ja, det er lige en låst. Er I klar? 1, 2, 3, så løb. Ej, fuck! Bare hold kæft! Hold kæft! Hold nu kæft!